Hej Christine, hej, tak fordi jeg må komme. Det var så lidt. Men jeg er jo egentlig faktisk bare kommet for at besøge dine katte. Er det okay? Ja, de er her, se. Fedt. Det er bare fordi, jeg har et hav af spørgsmål. Jamen, du spørger bare. Kan du svare på alt med katte? Altså sådan alt muligt fagligt nej, men om min egen ja. Og hej mor. Hej. Hej. Hvad er den? Hvad er det for en kat? Det er Nynne. Det er Nynne. Og prøv at holde. Eller hvad? Jamen, det gider, ikke det gider man ikke. Hun kan godt finde på at kratte dig lidt. Er det rigtigt? Jeg er jo ikke sådan en rigtig kattemenneske, jo. Man kan ikke lure dem, jo. Nej. De er sure. Jamen, hun er lidt sur lige nu, fordi han er dum. Ham, den lille, hvad med den anden? Hvor den er? Jamen, han er under sofaen nu, fordi at hun hoppede i hovedet på ham. Og den ligger der. Miau. Har den at ligge dernede? Ja, nogle gange. Hvad hedder den? Herman. Men vi kalder ham Mense. Så nu kommer han. Høj, upsan. Der var den. Miau. Ud. Ikke godt smus, ja. Så. Sådan. Skide godt. Er de kærester eller hvad? Nej. For satan. Nå. De er slet ikke kærester. Ej, du bliver sur på den. Nu slåsser de. Nå, nu rød, nu skrider den. Nu gider den ikke mere. Okay, ja, den må godt lide. Og hvor gammel er Herman? Jamen, han er næsten et år. Og hvad for en race er sådan en kat her? En British Shorthair hedder den. Okay, det ligner ikke en valp. Nej, det er en killing. Det er en killing, ja. Selvfølgelig. Så går vi ned nu. Sådan. Pas på, hvor du går. Okay. Ej, ja, der er også hyggeligt hernede. Nå, det er hernede. Ja. Det, kan man godt sige, det here is where the magic happens? Jamen, det kunne, ja, det kan man også godt sige. Jamen, altså, hun kan godt lide, når jeg lægger makeup. Hej, kat. Christine, jeg har jo en masse spørgsmål, jeg har lovet at stille til både dig og din kat. Ja. Eller katte. Hvor ligger de henne, når det er nat? Det er meget forskelligt. Nogle gange så fucker de totalt rundt og ødelægger alt muligt nede fra vindueskarmen. Andre gange så ligger de meget, meget pænt under ens dyne. Sover de nogle gange sammen? Nej, de kan godt finde på at ligge sig ved siden af hinanden. Ligger de så i ske? Ja, det har de gjort et par gange. Jeg tror, det er fordi Nynne ikke har været bevidst. Jeg tror godt, Herman han vil. Kan vi ikke prøve at give dem noget mad? Jo, så skal vi overfor. De ser så tynde ud, synes jeg. Kom, det tror jeg, du er den første, skal, der har sagt. Siger man så mad? Jamen, eller? Så skal man lige have noget at ryste med. Vente! Nå, der kom den! Det var sgu da... Det der var... Må jeg prøve? Kan du få hånden ned? Ja, jeg kan få min fede hånd ned her. Hvad er det der? Det kan du godt lide. Hvad er det for noget mad? Nej, det skal ikke slukke den. Nå, det skulle ikke slukke den. Den fulde oplevelse er, at du holder... Jamen, bider den mig ikke i fingeren, så? Nej, den gør jeg ikke. Nej! Hvad er det, den er jo... Tør du ikke? Okay, den må ikke få så mange. Du skal ikke slippe. Der var den! Det var det meget godt. Hvad, og så fordi vand med isterninger, simpelthen? Jamen, det er jo fordi, det er meget luksuriøst, ikke også? If you like pina coladas. Hold. Så får de isterninger i deres vand. Ja, det er mor. Hvor mange gange om dagen spiser de? Hele tiden. I hvert fald mandag. Hele tiden? Hvad er deres livret? Deres livret er helt klart, det har vådfoder. Mense! Vådfoder. Hvorfor går du? For de er serveret på Royal Copenhagen? Ja. Okay. Hvor meget har de kostet? Det er jo en garagekat. Omkring en... Ja, 5.000 kroner. 5.000 kroner? Jo... Sagde du en garagekat? Nej, en racekat. Nå, en racekat. Hold kæft, hvor det lugter, mand. Ja. Pizza versus kattemad? Han kan rigtig godt lide pizza. Altså, når de spiser så meget, skider de så ikke også meget? Jo, det synes jeg, de gør. Der er altså en kat på toilet dernede nu, lad os lige... Er der en, der skider lige nu? Ja, det er Nynne. Høj kæft, man skulle tro, det var planlagt. Hvor er de henne? Nej, så er den derinde at lave lort, skulle jeg til at sige. Du skal ikke være flov over, du har været på det potten. Det tror jeg altså, hun er. Det tror jeg ikke, hun synes er så fedt, vi er her. Den blev lige taget med bukserne ned. Ja. Nynne, du kan bare komme ud, hvis det er, ikke også? Hvor tit renser du dem? Det er mor. Det er mor. Jeg har ikke tid til det. Okay. Hvordan gør man sådan noget? Nej, op. Hvad? Op. Nej. Nå. Sådan her. Så er der en skovl der, se. Nej, så er der sådan en. Kigger lige. Ja. Ej, det er du sgu da god til, Joachim. Ja. Jeg skal have lavet negler, jeg tænker, det der, det styrer du. Kan du skifte grus og sådan noget også? Hvad? Nu du er i gang, så kan du lige så godt gøre det. Jeg er hjemme om et par timer eller et eller andet. Nej, så bare lige, nej. Christina... Også i den anden, ikke også? Det er Hermans. Han skider mest. Hej. Nej. Hvad er det her nu?